Vi laver akrø, og nu skal vi prøve at slå en rekord i den stilling, vi kalder stolen. Okay. Du har kæft det altså. Nej! Jamen, vi giver dig det. Ja, fedt. Men jeg skal lige have den til at stå stille her. Hov! Ej! Nej, nu går det helt galt. Undskyld, filmede den mig. Men I er stadig. I er der stadig. Det må I virkelig undskylde, fordi jeg er ikke så hardcore på. Jeg tager ikke med i vores... Jamen, så kan I se pædagog. Det var bare mig, der er pædagog. Og pigerne, de er så seje, og vi er i fritidsklubben. FCYN, Fritidscenter Yder Nørrebro. Og hvad hedder I? Prøv lige at præsentere jer selv. Jeg hedder Trøje, og jeg hedder Emma. Og hvad klasse går I? 6. Og hvor gamle er I? 11. 12 år. Så det er, og I går på mandagsholdet til akroyoga her i fritidsklubben, ikke? Ja. Det er mega sejt. Og nu er vi i gang med at prøve at slå en Danmarksrekord, fordi I begyndte at bære hinanden i så mega lang tid. Hov. Jeg er ikke så god fotograf. Jeg tror, Petra er bedre, men hun er ikke lige kommet i dag. Nu skal den stå stille, den her. Okay. Vi ved ikke helt, hvor lang tid det her eksperiment kommer til at tage. Det er derfor, vi filmer det, for at bevise på det. Ret din ryg, tryk på din yoga-knap. Ja, vi har sådan noget med en yoga-knap. Og så stræk armene, Emma. Og jeg hedder Tatjana, og jeg er ansat som pædagog, og jeg underviser de her skønne piger i akroyoga. Og vi skal se, hvor lang tid Emma kan bære trøjer i dag. Emma, så snart det går, så skal du sige stop, og så går vi ned. Er det okay? Ja. Okay, er der noget, jeg har lyst til at fortælle? Ellers skal vi bare filme? Vi filmer bare. Okay, men det er fint nok. Okay, jeg flytter lige vores klublogo, så folk kan se, hvilken sej klub vi er i. Fordi at... Det er tydeligt. Er det sådan der? Ja, det er fordi, vi har akroyoga i klubben om mandagen. Ja, man kan komme klokken 2, og så starter vi klokken 3. Jeg skal ikke bruge for at sige noget, jeg vil ikke forstyrre dem her. Yes. Det ser rigtig godt ud, piger. I er så seje. Sinol, han sidder også og støtter jer moralsk. Og vidner. Vi laver akroyoga. Du er dygtig seje. Hvor lang tid tager det her? Bagefter skal I se, om I kan base Sinol, Emma. De holder i hvert fald balance. Prøv at strække din arm lidt, Emma. Ja. God balance. Og så tager han 1 cm tilbage med dit ben. Ja. Hvordan føles det? Det er sygt. Godt. Tror jeg, du ser sej ud. Er det dejligt at sidde deroppe? Mm. Okay. Nu skal vi se, hvor mange minutter det kan. Skal jeg læse højt? Ja. Du ligner en, som bare slapper af og mediterer. Det er godt. Skal jeg læse højt, Emma? Det må du gerne. Okay, dreng. Jeg er sikker på, at vi kan gøre det her. Jamen, VM, det er fodbold for alvor. Det er en stor udfordring, men vi har et hemmeligt våben. Herman Højreben. Som anfører burde jeg have fået det at vide. Herman Højreben, aldrig hørt om ham. Men det kommer du til. Herman er den nye stjerne. Kom så, Herman. Okay. Skyder. Kom så, din bundeknold. Hey, jeg var ikke forberedt. Okay, han kan score, men kan han løbe? Vis dem det her med. Jeg tror, skal jeg lade mig lidt tilbage med. Ja. Hyl! Du siger til, hvis du har brug for støtte, eller om hun skal ned, ikke? Ja, hyl. Den fyr er for meget. Han er fantastisk. Jeg har ikke brug for 2 fodbolddrengs mening. Nej. Mine sko er gået i stykker. Hent et nyt par til ham, fodbolddrengen. Det er min løbesko, jeg fik dem af min mor. Han kan spille, men han mangler selvtillid. En uge senere. Hurra for Anneby! Gør os ære, drenge. I fodbolddrengen kører i hjælpevognen. Sammen med kongen. Det her er da hyggeligt. Og så er afsted til Frankrig. Holdet ankommer til stedet for den første kamp. Hvad er det? Rødbedesalat med blåbærsaft og fuldkornspasta. Videnskabeligt sammensat i sports.
angreb med Herman, han klager over skoene, og det er 6. par, han prøver. Jeg tror, jeg har en idé. Der må være noget, jeg kan bruge et sted. Jeg vil ønske, at jeg kunne få min gamle løbesko tilbage. Hold ud! Det her er stjernen Buster Høstaks blå sko. Han sagde, at de bragte held. De vil sikkert også virke for dig. Tror du? Jeg er sikker på det. Blink. Nu er vi op på... jeg ved ikke lige, hvornår vi startede, men vi har filmet 6 minutter. Så det var jo stille. Så vi er i hvert fald over 5 minutter, piger. I er mega seje. Og det er det. Emma, er du okay? Ja. Jeg skal ikke lide. Og du er også okay? Super. Og de startede også, da du trykkede på... Det er imponerende. I er så seje, piger. Og det gør de. Mål! Altså Emma og... Det var et smart stykke psykologisk. Kan I slet ikke se noget? Kan I slet ikke mærke noget spænding overhovedet, eller noget, der gør ondt, eller ved at være trætte? Og... Ingenting. Nej, jeg sidder jo egentlig bare en bed. Jo, men jeg tænker på Emmas arme. Men det er sejt. Jamen, man skal ikke tale om det. Nej, det er rigtigt. Det var et smart stykke psykolog. Men I siger til mig, I skal have hjælp, ikke? Ja, men lad det ikke stige til hovedet. De er ved at slå rekord. Nej, prøv lige at gøre det. Kom, drenge. Vi skal ud og have nogle burger og fest. Anneby! Flot. Ja. Nej. Hvis du kan, Emma, bare lige række højre arm op. Yes, sådan. Den næste kamp er i morgen, og I skal være udhvilet. Salat og blåbærjuice til jer, og så i seng. Anders, du stiller vækkeuret og får dem op i morgen tidlig. Sådan, klokken 6. Heldigvis stoler træneren på mig. Gæben. Åh nej, vækkeuret er væk. Spilleren har sovet over sig. Vågn op, I sovetryner. Slam. Vågn op, Andrea. Vi kommer for sent. Gå din vej, mor. Jeg er en katastrofe. Jeg er fat i træneren. Det må kunne få dem op. Krash! Hvad? Op med jer, dovenkroppe. Vi kommer for sent. Hvad? Afsted. Pyt med. Spillerdragten. Bare tag jer støvler. Og alle vi kommer ind på banen i deres stribede dragter. Yep. Alle by er under pres. Spillerne er vist blevet taget i seng. I er snart op på 9 minutter. Er hvad? Ja, det er sgu rigtigt. Jeg skal lige se. Ja. Hvor lang tid har I siddet nu? 8 minutter og 45 sekunder nu. Har vi filmet? Hey. Ja. Vi skal lige se, hvor mange sekunder. Hvordan slukker man den her igen? Hey, hvad laver I? Jeg vil se kampen. Det er uretfærdigt, politiet vil ikke engang høre på mig. Jeg håber så, at vi vandt. Hej, Ann. Du har en gæst. Og så tak fordi du fik mig ud, træner. Jeg prøver at forklare politiet, hvad der skete. Det der skete, at du sov over dig. Jeg er aldrig blevet så ydmyget i hele min karriere. Men du trækker væk uret fra... Nej, hvor? Men træner, væk uret var væk. Nogen må have stjålet det. Hold nu op, Anders. Jeg skaffer dig ud af fængsel. Og nu skyder du skylden på en and. Du er en skændsel for holdet. Takket være Hermans store tale, blandt stormer Anneby frem. Jeg begriber ikke, hvordan de tumper er kommet i finalen. Det skal jeg fortælle dig lige nu. Jeg kan ikke klare mere. Vi er på din måde. Ingen problem. Fodbold, det er vores vand. Vi er helt udtørret. To drenge løb ud og hen. Det vand. Ja vel, lad mig se. Hvor er vores vand? Halløj, kong. Vi har brug for vand nu. Ja, det har vi. Nogen har knust alle de flasker kildevand, jeg købte. Og alle vil give mig skylden. Og det er... Og jeg er der forlod
en restaurant for at hjælpe holdet. Lige om lidt. Det er vand i omklædningsrummet. Jeg må finde nogle spande, eller måske det her må kunne gøre det. Jeg håber slangen lang nok. Splash! Hjælp! Stop! Hvad i? Hjælp! Ah! Banen er den rene mudder. Hvad skal vi gøre? Spil videre! Så på trods af vanskelighederne, utroligt Anders, vinder endnu en gang. Ja, yeah, vi vandt Anne By. Og nu kan vi lige så godt sige, 11 minutter og 5 sekunder. Wow. Skal I blive ved? Wow. Okay. Wow. Wow. Emma, tryk lige selv. Jeg stopper lige. Jeg kom lige herhen, piger. Hvordan var det? Var det okay at give hinanden en high five? I skal lige stå foran kameraet her. Nej.